Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi Attack-Min, så lad os bare komme i gang. Altså, mit pet, han, ja, jeg tror nok, det er han. Han er det hele. Daniel. Jeg tror nok, det er han. Han skal mange ting, så vi skal til at skynde os. Nu. Se, vi skal, hvad har vi af opgaver? Vi skal complete 2 trades med nogle players. 10.000? Nej. Så vi skal bo i midten. Og så skifter vi lige til VIP. Jeg tror lige med det her. Creator. VIP-huset. Der var det. Se, så skal han spise noget, og så skal vi faktisk også sende arbejde. I pengetræ. Og mig og min ven, Freja, vi skal bygge et hus, når jeg har 4.000 penge i Attack-Me. Så lad os bare gøre det. Jeg tror nok, jeg kalder ham eller. I kan lige skrive den ned i kommentaren, hvad han skal hedde. Eller hun. Han eller hun. Det bestemmer I. Så i næste video, så kan jeg vise jer det. Eller bestemme noget i den her videos kommentarer, om hvad han eller hende skal hedde. Så jeg tager ikke et job her. Der er et job i det noget sted. Så venter vi bare. Ej. Jeg prøver lige. Og sådan her. Hvis den ikke er god, så smider man i skraldespanden. Så er han færdig med pizza. Eller pizza-stedet. Men jeg arbejder i frisøren, fordi jeg synes, det, man får bedre penge. I pizzeriet, så skal man til at, pizzeriet, skal man til at lave ting. Her kan man bare vente. Og jeg har en lille lifehack. Hvis I ikke gider have det her grimme tøj på, som for eksempel jeg har, så kan I tage et outfit, og så tænker. Jeg går lige ud herinde, fordi det gider ikke at virke lige, når jeg skal bruge den. Jeg tror lige, jeg lever. Eller reset character. Fordi den gider ikke gøre det, så. Klippet, så.
Nu skal det ikke være slemt med. Så nu skal vi hen og arbejde, fordi vi har jo faktisk snart 4.000, så vi skal bruge til at bygge. Ja. Så jeg håber, når vi får 4.000, skal mig og min ven Freja bygge i et hus. Og jeg glæder mig faktisk ret meget til det, fordi vi er ret kreative sammen. Så jeg glæder mig til det. Men så skal jeg bare have 4.000. Så jeg håber, at jeg kan få den. Kommer du? Indtil nu hedder den bare det den hedder her. Og hvis du gider have noget, jeg spiller, eller flere spil, jeg skal spille, så kan jeg det også spille, og det skal jo heller ikke være i Roblox. Så mig, der skal sove. Okay. Så. Hvad plejer I at spille? Fordi det kan være, at jeg joiner jer med det. I skriver det bare noget i kommentaren. Hvad jeg skal spille, eller hvad det er. Når jeg er færdig med den, har jeg 3.000, og så er jeg er halvvejs. Jeg er over halvvejs lige nu. Ja, nu er jeg langt. Nu er jeg næsten 1.000. Jeg har 1.011 kroner. Nu har jeg før halvdelen. Jeg ved ikke, om det giver mening. Så. Jeg stadigvæk denne på. Nej, papegøje opdateringen. Jeg er lige gået væk derfra. Irriterende. Bare hvis man kunne teleportere hjem til sit hus i Adakmia. Det ville være fedt. Ja, jeg fik 2 kroner. Det er svært at finde rundt i det her VIP-hus. Og jeg giver også nogle gange nogle giveaways ud. Eller det gør jeg hver Adakmia-video. Så giver jeg nogle af de her pets, jeg har ud. Så jeg tænker lidt på, I kan måske få en ultra rare Shiba Inu. Nej, ikke Shiba Inu. Eller I kan få et æg, som kun dem, der har VIP får. Hvor vi kan få gamle dyr, så kan I få det æg. Eller kan jeg knække ægget og få det. Så jeg her. Så skal den til frisøren. Jeg plejer altid at være for frisøren og gøre det. Jeg har faktisk snart 4.000. Jeg mangler bare lige lidt over 960. Ej. Se, har jeg noget til at drikke til dig? Nope. Nope. Ja, har jeg noget til at drikke. Ja,
tjekker lige, om det virker. Sådan. Nu har jeg det her på. Kan man gøre det her? Nej. Jeg overgår ikke. Hvis den lægger lidt, så drop jobbet og så job igen. Det virker altid. I hvert fald for mig. Jeg ved ikke, om det virker for jer. Altså, hvad for en farve synes I, jeg skal gøre? Det kan vi også skrive i kommentarerne sammen med, hvad den skal hedde. Indtil nu skal den være grøn. Nej, du skal være blå. Du skal være blå. Den er blå. Så du skal være blå. Så kommer til at se pænt ud. Nå. Så skal du have hvid på. Så lige lidt grå her. Du ser sej ud. Den ser sej ud. Indtil nu ser den sådan her ud. Jeg kommer tilbage, når jeg har fået 4.000 kroner, kommer jeg tilbage.